Der ville være kyst. Der var ingenting, altså der var ikke noget havn. Det var en del af det område, som var udlagt, som havnen ville kunne disponere over på længere sigt. Men der kommer ikke noget de første 60 år. Det er før, eller ja, måske lige regne 50 år cirka. Det er først i årene omkring 1. verdenskrig, at man begynder at bygge havnen ud den vej. Der kommer en havnelov i 1909, som giver anlæg af en trafikhavn og anlæg af en fiskerihavn nord for den eksisterende dokhavn og den gamle fiskerihavn. Men på grund af 1. verdenskrig kommer man ikke i gang og får gennemført arbejdet inden for det tidsrum, som man oprindeligt havde forudset. Så vi skal faktisk først hen lige i slutningen af 1. verdenskrig omkring 1920, før der for alvor er skrevet i det hele.